Og starten er tilbage. 4 km venter forude for kvinderne her i, jeg vil sige, alle aldre, voksne kvinder. På vej ud, altså først på græsplænestykket her, hvor der efterhånden er ved at være dykket godt op, det vil sige, at der er forholdsvis alle mange steder, specielt i de skarpe sving, hvor de altså gælder om at komme til det ord, men altså først på græsplænestykket. Sådan, 13.32. Simone er glad for Sparta. I fuld firespring, hun vil bare det. Klap op, Silvia er i mål på en flot tredje plads. I tredje afdeling her er Cross Nationals. Anna Emilie Møller fra Blomstrøde Løverne. Hold en række, løb en række!